Vi lever i en tid, hvor teknologi og sociale medier forbinder os som aldrig før. Men denne forbindelse kommer med en pris. Det sociale pres online. Har du nogensinde følt dig overvældet af behovet for at passe ind, være perfekt og vise et idealiseret liv? Hvis ja, så er du ikke alene. I dag vil vi udforske, hvordan vi kan håndtere dette pres og finde ægte lykke midt i det digitale kaos. Det sociale pres online kan føles overvældende. Hvert opslag, hver like og hver kommentar bliver en form for validering af vores værdi. Det er nemt at glemme, at det vi ser på sociale medier kun er en brøkdel af virkeligheden. Husk, ingen poster deres fejl eller dårlige dage. Denne konstante sammenligning kan føre til følelser af utilstrækkelighed, angst og endda depression. Men i stedet for at lade det påvirke os, kan vi ændre vores perspektiv. Første skridt er at stoppe med at sammenligne os selv med andre. Du er unik, og din rejse er din egen. Livet er ikke en konkurrence om, hvem der ser bedst ud online. Spørg dig selv, hvad beundrer jeg en person? Og endnu vigtigere, hvordan kan jeg bruge den inspiration på en autentisk måde i mit eget liv? Brug inspiration som drivkraft, ikke sammenligning. Lad os autenticitet. I stedet for at prøve at passe ind i en form, skal du omfavne, hvem du virkelig er. Vis dine passioner, dine udfordringer og dine sejre. Når du tillader dig selv at være autentisk, slipper du ikke kun af med det sociale pres, men du inspirerer også andre til at gøre det samme. Ægte forbindelse opstår, når vi viser os selv, som vi virkelig er, med alle vores nuancer. Nøglen til at overvinde det sociale pres online er at definere dine egne succesmål. Hvad betyder succes for dig? Er det en stabil karriere? Mere tid med familien? At rejse og opleve verden? I stedet for at måle din værdi ud fra antallet af følgere eller likes, så fokuser på, hvad der virkelig betyder noget for dig. Denne ændring i tankegang kan give dig en indre ro, som ydre validering aldrig kan give. Husk, livet er meget mere end likes og delinger. Det er en rejse fyldt med oplevelser, der former, hvem vi er. Når du står over for det sociale pres online, vælg autenticitet, inspiration og selvkærlighed. Når du omfavner din sande essens, bliver du en lysende inspiration for andre og viser, at vi alle kan finde glæde og tilfredshed på vores egen unikke rejse. Hvis denne video har bidraget til at gøre din dag lidt bedre, så overvej at give et like og abonnere på kanalen for mere indhold som dette. Lad os fortsætte denne rejse sammen.